Det er da ikke den høje. Nej. Jeg tror, det er den der. Der. Nej, derovre. Der er to andre. Hvor mange vil du have? Fire. Fire? Ja, fire. Fire? Jeg tror fire. Fordi okay. Hvis du tænker ind til lyst, mørkt, sengetøj slash håndklæder, og så til farvet. Vi har tænkt tre, det er også fordi den øverste, den bliver meget høj. Jeg skal bare have en skammel. Jeg synes fire. Du synes fire? Jeg synes fire. Så får du fire. Thank you. Kan du tage fire låg? Er det dem her? Ja, jeg tror de er universal. Prøv at sætte en her. Jeg er lige nødt til at være en lille smule stille, fordi at Simon han ligger lige inde i soveværelset med åben døren til værelset og tager sig en lille lur. Han har lige lidt ondt i hovedet, så jeg er bare lige lidt stille. Jeg har lige sat mig ind i vores skab kontor halløj, fordi at som I så var vi jo lige en tur i IKEA i formiddags og fik købt, som I kan se der. Jeg skal nok vise jer dem lige om lidt bedre. Sådan nogle, det er egentlig til affaldssortering. Men som er sådan nogle spande, som jeg har set en del bruge som vasketøjskurve. Og nu er det sådan, at vi har ikke plads desværre til at have vasketøj i vores bryggers nedenunder. Så vi har alt vasketøjet heroppe i skabet, og det er sådan, det kører bare ikke. Altså, jeg sidder og kigger på det lige her. Jeg kommer ikke til at vise jer bunkerne af vasketøj, vi har lige nu. Fordi det kører bare ikke i systemet. Og så også fordi vi skal sådan tørre vores tøj på tørstativet nede i stuen. Og det er ikke altid lige overgået, at det skal stå og tørre med det hele, men sådan er det jo bare. Så tænkte vi med de der kasser, at der kan ikke være lige så meget i, så man er ligesom nødt til at vaske lidt oftere. Og så er det ligesom stablet oven på hinanden, så det ikke skal stå og fylde tre af de der vasketøjskurve på gulvet. Så fylder det lidt mindre, fordi vi er virkelig ved at prøve at regne ud, hvordan vi kan indrette vores første sal. Hvis ikke I ved det, så bor vi i et rækkehus, hvor at vi har stue, køkken, alrum og bryggers nedenunder. Og så på første salen, der har vi vores toilet slash badeværelse, et soveværelse og så det her skab, kontor, rum. Men det hele er sådan lidt svært at indrette, fordi at der er sådan nogle indhak, som I kan se her. Der er sådan en indhak fra væggen der, der går ind, hvor skabene står. Og så på denne her side, der har vi skråvinduer, der har vi skråvæg med to af sådan nogle skunk, hvad hedder det ikke det? Der er sådan skunk dæmmer, som gør det mega svært at indrette, fordi at væggene sådan, at væggen er delt op i tre stykker, og så er der sådan indhak til vinduet. Giver det mening? Det her rum har bare sejlet, siden vi rykkede rundt på det for halvandet år siden, er det alligevel nu. Ja, det er halvandet år siden, vi rykkede rundt på, fordi vi havde soveværelse her før, og så skab derinde. Men det fungerede bare heller ikke, altså sådan på nogen måde. Så det er et af projekterne, som vi skal have styr på. Og det bliver ikke noget, der formentlig bliver sådan helt done i år, tænker jeg. Men i hvert fald så i starten af det nye år, der skal vi virkelig have styr på vores boligsituation. Fordi at vi skal finde ud af, hvordan det giver mening. Nu vil jeg i hvert fald lige få sorteret det her vasketøj, og så skal jeg også lige have sat en tøjvask i gang. Så mikro lidt overblik over den her video, føler jeg. Den er all over the place, og ligesom køkkenet, as always, ikke? Jeg står lige og ved at lave en kop kaffe, fordi det har jeg virkelig brug for at gøre mig. Jeg har lige haft lidt tid, hvor jeg sådan er lidt frustreret over min hud, og jeg sådan, bare sådan lidt. Kender det, hvor man bare overtænker og stresser lidt i sit hoved omkring åndssvage ting. Så jeg var tæt på ikke at hive kameraet frem, fordi at jeg sådan er lidt usikker på min hud lige nu. Jeg vil ikke
vise mig op. Sådan det. Men det skulle ikke stoppe mig i at, at opdatere jer. Udover det, så skal jeg også virkelig have vasket hår i dag. Det er derfor, det er sådan lidt... Det er meget filtreret, og ja, it's a whole thing. Jeg har støvsuget og vasket gulve, og så har jeg holdt et online-møde med en kunde, eller hvad man vil sige, som jeg skal lave en hjemmeside for. Det ved jeg ikke. Jeg har bare brug for at få gjort det her hus mere efterårshyggeligt. Hvis I ved bare en lille smule om mig, eller den her kanal, så ved I, at jeg er kæmpe efterårs... menneske. Nu er jeg også oktoberbarn. Jeg har fødselsdag 1. oktober, så det er jo på søndag. Så sådan, det ligger bare i mine gener, føler jeg, at være sådan efterårsbarn. Men jeg har ikke fået pyntet op til efterår herhjemme endnu. Og det er for dårligt, fordi det plejer altid at gøre i god tid. Jeg plejer altid at gøre det sådan starten af september eller sådan noget. Så det har jeg virkelig meget lyst til at gøre. Problemet er bare, at alt pynten er på loftet. Og noget af det er lidt tungt, og det er sådan mega uhændigt at skulle... op og hente og sådan noget, og tage ned alene. Men jeg må indrømme, at jeg overvejer det. I hvert fald så kommer jeg nok til at se et par klip om ikke så længe i den her video af, at jeg pynter op. Jeg kan ikke holde til, at jeg ikke har fået det gjort endnu. Men nu vil jeg i hvert fald sætte mig over og drikke min kaffe og vurdere, om jeg orker at gå på loftet og prøve. Hvad jeg så henter, var utålmodig, ikke? Så nu prøver jeg at gå på loftet og se, om jeg kan finde et par lys. Okay, så man lige mig være... Independent woman. Den der kasse er psykopat-tung. Som i, altså det er vanvittigt. Jeg skulle sådan holde igen med al min vægt ned af, af den der loftlem ned ad stigen. Starter vi lige med det her, og så henter jeg lige kassen. Så kan vi lige kigge på, hvad vi har. Jeg er sådan helt forpustet. Det var altså lige en workout. Vi har de her nogle lys, jeg har købt for 3 år siden eller sådan noget i... Jeg tror, det har været i TK Maxx måske. Og det meste af det her, når jeg siger TK Maxx, så er det i Tyskland, det er blevet købt. For eksempel, alle de her duftlys fra det her mærke er fra TK Maxx. Og også det her pumpkin latte. Og den her købte jeg i TK Maxx sidste år. Min vlog ligger stadig derinde faktisk fra sidste år, hvis I har lyst til at se lidt efterårshygge. Og så har jeg virkelig forbuset. Så har vi denne her kasse. Og der er en pude. Mega cute. Så har vi en masse godter hernede. Og jeg kommer altså ikke lige til at gennemgå det hele, men hvis I så den video fra Kiel, må det have været, så kan I se alle de her ting. Og ja, hvor jeg fortæller om det hele og sådan noget. Men jeg har en masse lys, som I kan se, som jeg ikke engang har brugt endnu. Fordi jeg bare havde rigtig mange fra året inden. Så jeg har det her. Og også i en større. Ej, hvor er det godt. Især fordi vi slet ikke har kommet derned i år. Ej, jeg har slet ikke brugt nogen af de her. Jeg har brugt den her. Ja, den har jeg brugt lidt af. Meget lidt af. Så nu tror jeg altså lige, at jeg vil gå og pynte lidt op rundt omkring. Jeg vil bare lige tilføje, at jeg vil mega gerne lave sådan en total hyggelig pynter op til efterår og sådan noget video, hvor jeg har ikke det her tøj på, hvor jeg er rimelig sikker på, at der er iskaffepletter på, og hvor jeg sådan havde gjort det mega efterårshyggeligt og rent her og i dagslys og alt sådan noget. Men jeg har mega travlt i denne her uge og også det meste af næste uge, og fordi at jeg har fødselsdag på søndag, så er der masser af ting, der skal ordnes til det, og dagen inden, der skal vi til min svigermors fødselsdag og sådan nogle ting. Jeg vil rigtig gerne have, at der er pyntet op inden min fødselsdag. Så derfor bliver det altså lige sådan en sen om aftenen, det er det ikke engang klokken 7:30, men det er ved at være mørkt, oppyntning. Og ikke lige så sådan æstetisk nice, som det kunne have været, men det håber jeg, at I kan leve med. Jeg håber, at I stadig synes, det er hyggeligt. Lad os bare komme i gang med at pynte lidt op til efterår. Det er utrolig længe siden, at jeg har samlet det her kamera op for at filme noget som helst. Og det kan godt mærkes, når jeg lige skal snakke igen. Jeg har filmet de sidste par måneder, tror jeg, den sidste måneds tid.
nogle klip, og jeg er ikke helt sikker på, om jeg bare laver det til en video for sig. Det kan også være, at den er kommet op. Det kan også være, at den kommer op efter den her. Det ved jeg ikke helt. Men i dag, så er det en enormt grå og trist regnværsdag. Simon og jeg har bare brug for sådan en ud-af-huset-oplevelse, kender I det? Selvom at det er en trist dag, så føler jeg bare nogle gange, at man bliver mere trist og dyster i hovedet af at sidde derhjemme indenfor. Så vi tager et smut ned i byen og går og kigger i nogle butikker, og det er planen for i dag. Jeg ved ikke, om der sådan er noget specifikt, vi skal købe. Det er der sikkert. Vi ender sikkert med at købe et eller andet, vi ikke mangler. Men jeg skal i hvert fald nok vise jer, hvis vi finder noget spændende. Men jeg vil i hvert fald bare lige få startet videoen, sådan så I ligesom ved, hvad det er, der foregår. På tirsdag så er det jo Halloween. Der har vi jo store, store planer. Vi skal nemlig ned og gå i byen med min niece Gaia og samle slik, eller hvad det hedder, lave det der trick or treat. Det er planen for Halloween i år. Vi plejer egentlig, eller plejer, vi lavede for 2 år siden en Halloween-middag for familien herhjemme, og var sådan, nu det er en ny tradition. Og så sidste år, af en eller anden grund, der kunne vi ikke, og jeg kan ikke huske hvorfor, af en eller anden grund, så kunne vi ikke sidste år. Og i år, der har vi bare ikke rigtig fået planlagt noget, faktisk. Der føler jeg, der er sket så mange ting på det sidste. Med, hvad hedder det, mine forældre, der har solgt deres hus og flyttet ud. Og nogle andre ting, som jeg nok skal fortælle jer om meget snart. Som I lige om lidt-agtigt kan jeg fortælle jer noget andet stort, der kommer til at ske lige om lidt. Så der er sket en masse ting. I hvert fald så er det planen for i dag. Og lad os se, om vi kan finde nogle nice ting nede i byen. Og så har jeg hørt rygter om, at Flying Tiger skulle have lavet nogle ret nice julekopper osv. Så det skal vi jo ned og kigge på. Selvom det er ikke lige det, jeg mangler mest. Og her kommer Simon. I'm also here. Vil du sige hej? Hej. Han har lige hurtigt gjort sig klar. Han, Du sagde 5 minutter, ikke? Jo, du gør. Du var lynhurtig. Hvor er vi der? Egentlig så skulle jeg bare have været nede i byen, men så, fordi Simon havde noget begyndende migræne, men det er faktisk noget at forsvinde, hvilket er virkelig nice. Det er ikke normalt, at det sker. Men det er fedt, og derfor så vil han gerne med noget alligevel, hvilket jeg synes er hyggeligt. Så nu vil vi smutte ned i byen. Og bare gå og hygge. Yeah, yeah, yeah. Det er så de her, Mulle. Den her. Har vi ikke sådan en her, eller noget lignende? Jo, noget lignende. Ja. Men det var den her, jeg havde set. Den er cute. Ja. 50 kroner alligevel. That's gotten steep. Men den er jo virkelig sød. Så er det lige Ghostbusters? Ja, ja. Ghostbusters. Nå, no, nå. No. Kom så. God tur. Tak. Nå, vi er hjemme igen, og Simon og Ellie er lige gået ud for at gå en tur. Og jeg fik slet ikke filmet så meget ned fra byen, som jeg gerne ville, men sådan, vi gik bare rundt og kiggede lidt, og ja, det var ikke det helt store. Men vi handlede lidt i Bilka, og vi købte sådan en kasse. Det var lidt smart, åbenbart. Smart, åbenbart. Og jeg skal faktisk have noget af det her i fryseren, men jeg vil bare lige vise jer det, inden at jeg gør det. Vi fandt de her gyoza med grøntsager i Bilka til 40 kroner, tror jeg. Det var lidt dyrt. Men jeg tror, de kostede 40. Det kan jeg jo lige kigge. Jo, 40 kroner. Og så købte vi nogle... Der ved jeg altså ikke lige, hvor det er. Vi købte sådan en kasse med dentastiks til Ellie. Og nogle godbidder. Hun kan rigtig godt lide de her. Så det er dem, hun fik. Så skal vi nemlig i aften have gyoza. Så vi har fundet sådan noget fladbrød. Tror jeg det er. Jeg er ikke sikker på, om det er det, man rigtig laver det med. Men det så i hvert fald lidt sådan ud. Og så fordi vi er lidt dovne her i dag, så har vi købt en færdig. Nogle rødløg, noget hjertesalat, noget kyllingekebab selvfølgelig. Pommes, som skal i. Fordi det er lækkert. Og så tænker jeg også lige, at jeg kan gå over og vise jer, hvad jeg ellers købte nede i byen. I normal og sådan noget, når jeg lige putter det her i fryseren. Og så sætter jeg mig derover og viser jer det andet. Nå, men vi købte også lidt andre ting ude i byen, som jeg lige hurtigt ville vise jer. I normalt der købte jeg denne her chokolade julekalender til Gaia, min niece, med gullig gris. Det behøver jeg sikkert forklare. Og så i H&M, der købte jeg denne her. Jeg gør mig ikke normalt så meget i sådan noget her, men jeg synes altså, den var lidt cute. Og nu ved jeg ikke, om det ser sygt dumt ud på video. Jeg kan overhovedet ikke fornemme det i den der lille viewfinder, men jeg synes altså, den er lidt sød. Og den kunne jeg altså ikke lige lade være med at købe. Jeg synes, den er sådan lidt sød her til vinteren. I H&M købte jeg også det her lys, som min søster hun har ude på sit badeværelse, og det dufter himmelsk.
Så jeg var sådan, nu er jeg nødt til også at få taget mig sammen og få købt det og have det op på vores badeværelse, fordi det dufter virkelig, virkelig godt. Det kostede 150, tror jeg. Jeg synes bare, de er rigtig flotte, deres lys, for det første. Og så dufter det bare mega godt. Det er så lækkert. Det sidste i H&M var en pakke af de her øreringe. Fordi jeg bruger altid, i hvert øre, der bruger jeg to øreringe. Og lige nu har jeg også nogle i fra H&M, tror jeg faktisk, af de her pakker. Og så kunne jeg rigtig godt lide dem, der er herude. Jeg synes, de er rigtig fine. Og ja, jeg skal virkelig have ordnet min negle snart. Og så var vi i Normal, og det kender I jo nok, ikke? Så får man købt alt muligt mærkeligt. Men det er ting, vi skal bruge. Simon har købt fire af de her, det er sådan nogle vitamin-rose-tabletter. Og han har købt en med tropisk frugtsmag, æble og mint. Interesting. Fersken, aprikos og skovbær. Og de skulle gøre nogle forskellige ting. Men ja, ja. Så har vi købt noget mundskyld. Super spændende. Og så har jeg købt en deodorant. Det er bare sådan en shower fresh. Simon har også købt en deodorant. Han bruger altid den her. Nogle gange så stjæler jeg den også lidt. En Axe Black deodorant body spray. Simon fik købt noget nyt hårvoks. Og et par pakker af Mentos. Så købte jeg også lige en ny af de her, hvad hedder det nu? Powder Puffs. De koster 13 kroner eller sådan noget. I normalt, det synes jeg er meget fint. En pakke med nogle nye hårelastikker. Nogle nye af de her. Det er lidt ligesom sådan nogle svedearmbånd. Det er sådan nogle wristbands, man kan have på til, når man vasker sit ansigt. Og jeg har allerede købt nogle derfra, og jeg bruger dem hver dag. Men så vil jeg bare lige have et ekstra par, fordi de bliver ret våde, når man vasker sit ansigt. Og så var vi også lige søstrene Grene, hvor at Simon lige fik købt nogle af de her. Det tror jeg faktisk var det for vores super spændende haul. Men det var altså en masse ting, vi manglede, og så det var jo lækkert lige at få styr på. Og nu er Simon og alle lige ude og gå en tur, som sagt, og jeg vil gå i gang med at lave noget aftensmad, selvom klokken kun er 5:30. Men fordi det er så mørkt, kender I det, så føler man bare klokken er meget mere. Og så føles det sådan som aftensmadstid, så det kan jeg lige så godt bare komme i gang med. Lad. Og så skal vi se Game of Thrones. Det er vi simpelthen starter forfra på igen. Det tredje gang, tror jeg, vi skal se det. Men det er nogle år siden, vi har set det sidst. Så det tror jeg, vi skal se lidt af, mens vi spiser. Og så i aften klokken 8, der kommer der en ny video fra en YouTube-kanal, vi er kæmpe fans af. Som vi har fået anbefalet af min søsters kæreste. Og det er noget, der hedder Twin Paranormal. Og det er bare mega spændende. Altså, hvis ikke man er til sådan noget paranormal ghost hunters halløj, så er man nok ikke så stor fan af det, fordi det er ret creepy. Vi kan godt lide sådan noget. Jeg kan i hvert fald virkelig godt lide sådan noget. Det er super, super spændende. Så den kommer kl. 8, så den skal vi også se. Men nu vil jeg få lavet noget aftensmad, og så skal jeg nok lige vise det. Så er maden klar. Og jeg tror, de her fik altså... Ej, de er altså ikke... Det er ikke godt, skat. De skulle slet ikke have været varme, så min den er sådan helt... Jeg tror, jeg tager en af de andre. Men maden er i hvert fald klar. De der fladbrød er blevet lidt hårde på den, så de har ikke engang fået. Hvad fik de? Halvandet minut måske. Så er der salat, rødløg, tzatziki, og så har vi pommes og kylling, kan jeg bare være over. Lækker. Og så skal vi ellers bare se Game of Thrones. GOT! Mens vi spiser.